Okay. Player standing. Spike down B. Too late. Det er ikke ham, det er bare sådan noget fake nu, det er sådan noget fake, det er fake. Enemy remaining. Peggen ligger midt, eller tube. Flash out. Der er han ikke. 30 seconds left. Derop. Ja, hop op. Tror jeg, han er dernede. Got the spike. Han kan godt komme under det der. Du har 15 sekunder. Du gjorde det! Hvad sker der? Hvad sker der for, du tog den hjem?